Okay. Nå, I hygger ikke til, hva'? Ja, det er fint nok, indtil du kom. Åh, svin. Nå, nu når vi er her, skal vi så ikke fortælle nogle gyserhistorier? Ja. Kan vi det godt? Tæt på, faktisk meget tæt på, hvor vi har stået lejr, boede der engang mor med hendes lille datter. Moren var stærkt overbevist om dæmonen, som fortalte hende, at hun skulle dø, hvis ikke hun gjorde, som befalede, hun skulle gøre. En nat fortalte hende, at hun skulle ofre sin datter. Moren var knust, men alligevel læste hun ind på sin datters værelse. Pigen sad og legede med sin elskede karusel, og da hun hørte døren gå op, vendte hun sig op, smilende om og sagde med sin uskyldige barnestemme: "Er det dig, mor?" Man siger, at pigen stadig går fortabt rundt og leder efter den mor, en tegn aldrig formåede at være for hende. Myten fortæller, at hvis man en nat kom ind i huset og ville have fat i en lille pige, så kan man bare trække karusellen op. Stakkes pige. Hørte I det? Jeg tror altså bare, det er noget, du finder på. Det kan du godt og kigge, hvis du tør. Det kan vi godt. Vil I med? Nej. Vi bliver bare her. Ja, sådan det. Hvor længe skal vi stå herude og vente, for det er virkelig koldt. Du glæder min jakke. Husk lige på mobilen, Mikkel. Jeg er inde. Altså, den ser virkelig gammel ud. Jeg tror, at den virker, og den er fyldt med støv. Det er ikke sjovt, Mikkel. Kom nu ud derfra. Er det dig, mor?